Denne video forklarer, hvad øreelektroencefalografi går ud på. Elektroencefalografi betegner en metode til at måle hjerneaktiviteten. For nemheds skyld forkortes det EEG, og det man i praksis gør er at sætte et antal elektroder på hovedet og afbilde det, de faktisk måler, som ses som bølger, hjernebølger, eller et antal svingninger per tid. Og tolkningen af, hvad det signal så betyder, det handler om en forståelse for svingningernes mønster og tempo, og det kan give ret detaljerede informationer om hjernens tilstand. Ved epileptiske anfald sker der en unormal aktivering af hjernevævet. Det kan starte i en del af hjernen, f.eks. her i tindingelappen, og derfra sprede sig igennem netværk til andre dele af hjernen, og det vil kunne give anledning til en bred vifte af forskelligartede symptomer, der alle sammen knytter sig til de funktioner, som varetager i de områder, som anfaldet breder sig igennem. Nogle eksempler. Det kan forstyrre de processer, der underligger bevidstheden. Personen vil blive fjern og ikke reagere normalt. Det kan også aktivere de områder, der har med sanseindtryk at gøre, og give illusioner om lugte eller lyde billeder. Og i et andet tilfælde vil det kunne påvirke sprogcentret og forstyrre talen og forståelsen af sproget, eller brede sig til naboområder og sætte bevægelser i ansigtet eller hånden i gang. Mens det foregår, hvis man måler med EEG, vil man kunne ved den påvirkede side af hjernen se et epileptisk mønster, som her opdages ved nogle meget spidse bølger. Og hvis det er en del af hjernen, altså i den ene side, så vil man ikke se det tilsvarende spidse mønster på den modsatte side. Men det kan se ud på mange forskellige vis. Her er en optagelse af et epileptisk anfald. Der sker der noget. Vi ser den spidse rytme fra før, der gradvist bygger sig op. Og det sted, det starter, ligger her på den forreste og midterste del af tindingelappen, det lyselille område på figuren. Det starter i højre tindingelap her, og inden for kort tid flytter det sig, og bliver større, spreder sig til den modsatte side, bliver større der, hvorefter det forsvinder den samme rækkefølge, som det opstod i. Hvis vi lige ser sekvensen en gang til, starter i den højre tindingelap, spreder sig, udvides i den højre side, men spreder sig samtidig til den venstre side, hvorefter det aftager først på højre, og dernæst på den venstre, og det er alt sammen afsluttet inden for 1,5 minut, men hjerneaktiviteten kan være forstyrret i de områder, hvor inden for hvilke anfaldet har udspillet sig i langt længere tid end det, i princippet mange minutter eller helt op til flere timer ad gangen. Vi undersøger, om det kan lade sig gøre at måle tindingelapsanfald med EEG-elektroder indsat i øret. Vi laver et aftryk af øregangen. Det aftryk bruges til at fremstille en prop med øre-EEG-elektroder, som kan sidde den yderste del af øregangen, ligesom et høreapparat. Det sidder sådan her. Man hører normalt med det på. Her er et eksempel på EEG målt med både øre-EEG og traditionel EEG-udstyr samtidigt, og det er under dyb søvn. Bemærk den umiddelbare lighed mellem de to signaler. Hvad skal det bruges til? Jo, selv at man skulle have dokumenteret et epileptisk anfald, og de forekommer med ugentlige mellemrum, så vil det godt kunne lade sig gøre, som det er nu, at optage en uge ad gangen og have gode chancer for at opdage et anfald. Men hvad nu hvis, at der gik langt længere tid mellem anfaldene, at der var måneder imellem, flere måneder imellem, så vil det ikke være praktisk med nuværende teknik, fordi man vil skulle optage i langt længere tid, for at have nogen chance for at kunne dokumentere et af de epileptiske anfald. Og det er her, vi håber, at øre-EEG'et kan komme ind, og vi kunne gøre os i stand til at lave en
løbende EEG-optagelse i særlig lang tid, og det er uden for hospitalet. Så fanger man selv de sjældne anfald, og det kunne være udbredelsen af mobile EEG-teknologier til særlige langtidsoptagelser vil muliggøre, at man kunne tilkalde hjælp, skulle der blive behov for det i forbindelse med anfald, eller at man kunne blive i stand til at gribe direkte ind i det øjeblik, at anfaldet opstår med en nye typer anfaldsmodulerende eller anfaldsafbrydende behandlinger. Tak for opmærksomheden.